Jo, hvad så, så velkommen til. Så FIFA 19 kapitel er vel egentlig godt og vel startet, og det er jeg selvfølgelig virkelig glad for, fordi i går kom FIFA 19 demoen i hvert fald ud, og folk derude her vil nok undre jer over, hvad man måske kan bruge FIFA 19 demoen til, om til FIFA 19, og så tænkte jeg, hvorfor ikke lave en skill tutorial egentlig, fordi så kan folk hoppe ind i FIFA 19 demo, spille noget kickoff, og så selvfølgelig øve jer i at lave de forskellige nye skills, som er kommet med i FIFA 19. Jeg kommer ikke til at vise nogen fra FIFA 18 dog, men de nyeste, der er kommet med her i FIFA 19, vil altså vise her i videoen, hvordan man laver dem, og så kan I måske selv øve jer i dem, og måske, hey, så kan I måske blive en tand eller to bedre, når I selvfølgelig kommer til FIFA 19. Det håber jeg i hvert fald, det er i hvert fald det, jeg er her for. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil nyde videoen, og ja, så lad os egentlig bare springe ind til lige inden dog, så husk selvfølgelig at smide sub, hvis det er, at I selvfølgelig er nye på kanalen. Det betyder så meget, der kommer så meget fedt, forhåbentlig i hvert fald, altså det er selvfølgelig op til jer selv, men der, jeg vil i hvert fald selv sige, at der kommer noget fedt FIFA 19 content, så hvis I er nye på kanalen, så husk selvfølgelig at smide sub i hvert fald. Det vil jeg sætte stor pris på. Så smid en kæmpe like, hvis der vi ser flere af de her tutorials her. Smid en kommentar med, hvad jeg skal lave. Men næste gang skal jeg lave en skud tutorial. Skal jeg lave en jubelscene tutorial, hvordan man laver, eller altså hvordan man laver de forskellige jubelscener. Hvad vi egentlig ser, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet i hvert fald. Smid like på videoen. Og ja, så sub selvfølgelig, hvis I er nye. Men ja, jeg vil ikke spille mere af jeres tid, så lad os da bare springe ind til de forskellige skills. Så vi er altså kommet ind i FIFA 19, som vi kan se så nede i venstre hjørne, der har jeg altså en controller, som kommer til at vise, hvordan skillsene er, og så nede i højre side, der har jeg altså, hvordan skillsene bliver lavet både på PlayStation og Xbox, og hvad skills der kræver, som I kan se op i hjørnet, der nede i højre hjørne, eller ja, nede i højre hjørne, der er der stjerner selvfølgelig. Den første, jeg viser her, som I kan se, det er den nye Iniesta finder, og det er simpelthen bare simpelt. L1 holder du altså inde, og så laver du med din højre analog, så rykker du den til siden, hvor du nu gerne vil lave den til super effektiv finde, tror jeg, der kommer til at blive her i FIFA 19, så det skal nok blive rigtig fed at lave i sin kampe, når man endelig kommer til det. Og ja, som sagt, I kan lave den til de forskellige sider. Den kræver som sagt bare 4 stjerner skills eller op efter. Den næste, vi kommer til her, det er altså en form for 3 berøringers roulette. Og det egentlig er, det er, at du laver L2, så peger du højre analog mod din egen mand, og så peger du til den, så du gerne vil lave det ved. På den måde, så laver du den her form for 3 berøringers roulette, som vi kan sige. Så når I får det selvfølgelig også her i close-up, som I kan se, hvor det er, de også lige tager den med der med yderside. Og det ruller faktisk mand rimelig godt der. Det kræver altså 4 stjerner skills, og efter I kan selvfølgelig bare holde øje ned i hjørnet med det, når det er, selvfølgelig, hvis jeg glemmer at sige, hvad det kræver af skills. Så ja, måske en finde, der igen kan blive utrolig effektiv, det ved vi selvfølgelig ikke til den tid. Så har vi altså en rigtig fed finde, og det er rigtig blæret, fordi det er altså Neymars Rainbow Flick. Og det kræver egentlig bare, at du laver den normalt Rainbow Flick, men du kan altså kun lave den med Neymar. Det er det, der er så specielt ved den. Og hvis I ikke ved, hvordan man laver den normalt Rainbow Flick, så er det simpelthen bare, at du peger højre analog, den flikker du en gang tilbage mod dig selv, og så 2 gange frem, så laver han altså Neymar Flicket. Men det kræver altså, at du har Neymar på enten dit ultimate teamhold, eller hvad jeg bruger, PSG, eller Brasilien, eller hvem du nu gerne vil have i, hvad der er, for eksempel head to head, super fed Rainbow Flick. Hvis vi springer videre her, så kan I altså se, vi har en ny form for nok min favorit, vil jeg sige, fordi den her kan du lave rigtig mange trickshots ud af. Det er simpelthen bare, hvor du laver en ball roll med højre analog til den ene side, og så presser du, imens du laver højre analog til den anden side, så presser du den altså ned, som jeg skal se nede i venstre hjørne, når jeg gør det, og så chipper han den simpelthen op til sig selv, og så kan man altså sparke på det, for eksempel super, super fed finder. Den kræver så også 5 stjerner skill, så det er selvfølgelig også en del ting. Her kan I altså se en ny 1 stjerner skill, som er kommet. Jeg ved ikke, hvor meget man vil kalde det her en skill, selvfølgelig. Men hey, vi har den selvfølgelig, og det er, som jeg prøver at vise det, så kan man altså også gøre det med målmand, og det er egentlig bare at jonglere med knæet, og det er egentlig bare kræver, det er, at højre analog, den spammer I simpelthen bare, som I normalt vil gøre, hvis det var, at I skulle for eksempel flikke dem op, eller et eller andet, som man gjorde førhen i tiden i FIFA. Kan du simpelthen bare gøre her, hvor du jonglerer med knæet, som vi kunne se, der er med målmand. Det næste her er altså et form for åben fake shot-agtigt, altså et åbent skudfint, og den er faktisk også utrolig nemt. Hvis I kender, hvordan man laver skudfinten, så lader jeg simpelthen bare alle den imens, og så laver han altså den her. Den kan være en super effektiv skudfint, hvis du timer den rigtigt. Men ja, det er egentlig bare L1, og så skudfint, som er firkant kryds, eller rundt kryds, og selvfølgelig på Xbox, der kører det på sin lidt forskellige måde, men jeg spiller PlayStation normalt, derfor jeg nævner, at det er sådan, så super, super fed finte. Hvis vi kommer videre her, så kan I se endnu en ny enestjerner skill, så det egentlig bare er, det er normalt, hvis det var, at de vil holde R1 inde, så går den i mellem benene på jer, som normalt, og den her, der peger du simpelthen bare mod, hvor bolden den kommer fra, og så laver den på en måde, for på fake-agtig, hvor det er, den skal til at gå ind mellem benene på en, men så gør den det ikke alligevel, så super fed enestjerner skill, som virkelig kan blive effektiv også. Den her, det er også en enestjerner skill, og den kan måske også blive effektiv, fordi det egentlig bare er, det er, at du flikker højre analogen et eller andet bestemt sted hen, og så vil din mand simpelthen chip den op på en eller anden måde til dig, og det gør den simpelthen ved alle
alle spillere, som I kan se her. Det kan måske få jer til at lave et eller andet sygt mål, som det der for eksempel. Så super, super fed enstjerne skill, der er blevet addet. Det er altså en 4-stjerne skill. Og op efter selvfølgelig, du kan lave, og det egentlig bare er, det er L2, og så flikker du egentlig bare højere analogen hen, hvor du selvfølgelig løber mod bolden, og det, hvad skal man sige, tramper ligesom bolden ned i græsset, så super, super fedt, det synes jeg i hvert fald selv. Så det er rimelig blæret, hvis du gør det midt i en kamp, måske får den chippet over de modstandere, altså, hvem ved. Så det var egentlig alt for den her video. For det første, så vil jeg godt lige sige en ting, at jeg ved godt, at det er blevet vist på engelsk YouTube før, men mit mål med den her video her, var egentlig bare at hjælpe nogle af jer derude. Ud, og det håber jeg selvfølgelig, jeg får gjort. Det var egentlig bare for at rykke selvfølgelig dem, der har lavet det over på engelsk, så tænker jeg, at jeg vil rykke det over til at lave det på dansk. Hvis jeg skal lave tutorials i fremtiden, så skriv gerne, hvad for nogen jeg skal lave det nede i kommentarfeltet. I hvert fald, så skal jeg nok prøve at lave det meste af det her i FIFA 19 demoen. Og ja, så smid et like selvfølgelig, hvis I kunne lide den her tutorial video og vil se mere af det. Og hvis jeg skal lave mere af det, så igen, kommenter noget under, hvad skal jeg måske gøre anderledes til næste gang, jeg måske lave en tutorial, og hvad for en tutorial skal jeg måske lave. I hvert fald, så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at sidde med. Det har været en anderledes video, kan man vel godt sige. Så det var sjovt i hvert fald lige at prøve det, og jeg vil helt sikkert gerne lave mere af det, hvis det er selvfølgelig noget, I gerne vil se. Det var i hvert fald de her FIFA 19 skills, jeg godt kunne finde for jer. Hvis I har flere spørgsmål omkring skillsene, så skriv dem også ned i kommentarfeltet selvfølgelig. Og så smid det selvfølgelig gerne så hvis I selvfølgelig kan lide det her content her, og selvfølgelig er klar til at se noget endnu mere FIFA 19 content, fordi der kommer så meget FIFA 19 content, både inden her FIFA 19 selvfølgelig officielt kommer ud, men især også når FIFA 19 kommer ud, så bliver det så fedt, drenge. Så hvis I ikke har subbet endnu, så husk selvfølgelig at smide et sub og slut klokken til, så får jeg altså besked hver gang jeg uploader en ny video. Tusind tak fordi I gerne så med, jeg gider ikke trække længere, så vi ses i hvert fald til næste video. Hej.